Modul 7.3 Proteiner og enzymer. Opgave A. Her har vi katalase, som er et protein og er dermed opbygget af aminosyre. Ud fra denne figur vil jeg så forklare, hvordan at katalase er opbygget. Her ud fra det her første trin kan jeg forklare den primære struktur, som der siger noget om aminosyrerækkefølgen, som man skal se her. Det her er de forskellige aminosyrer, forskellige farver her, eller illustreret med forskellige farver. Og det har så betydning for, hvad det er for et protein, og hvilke fysiske og kemiske egenskaber det har. Og så katalase har jo så den funktion, at det er et enzym, og at den kan katalysere et givet substrat. Her i trin 2 kan man se katalases sekundære struktur, så det siger noget om den rumlige opbygning af peptidkæderne. Her har katalase både foldebladstruktur, som man kan se her, og spiralstruktur, som man kan se her, de her helixer. Og det er så på forskellige sektioner af peptidkæden, fordi der er ligesom sådan nogle bindingsled, som man også kan se det her. Her kan man se, at de blå strimler er på foldebladstruktur, og de røde strimler er på spiralstruktur. Foldebladstruktur har peptidkæderne, ligger de side om side og holdes sammen af hydrogenbindinger mellem N og H i den ene kæde og C med dobbeltbinding til O i kæden ved siden af. Dermed har spiralformen, den fastholdes af også hydrogenbindinger mellem N og H i den ene kæde, eller den ene binding, og C, O, som der har en dobbeltbinding mellem sig, i kæden ved siden af. Eller nabobindingen her. Så det ligesom hænger sammen sådan her, mellem bindingerne med hydrogenbindinger. Og der er cirka 3,7 aminoenheder per omgang i spiralen. Så per omgang er der 3,7 aminosyreenheder. Her i nummer 3 ser vi den tertiære struktur af katalase. Og den viser, hvorledes at aminosyrekæden folder sig, og dermed laver den her kugle, ligesom også man ser heroppe, det er ligesom en samlet kugle, som der så binder de forskellige spiraler, foldebladstrukturer og forbindingsdele sammen med forskellige typer bindinger. Og det er både svovlbroer, hydrogenbindinger, dipol-dipol-bindinger, vekselvirkning mellem hydrofobe radikaler og peptidbindinger. Her til slut ser man katalases kvartiære opbygning. Og der er 4 ens peptidkugler, som det er herfra den tertiære struktur. Det er bare 4 af dem, der så er sat sammen, som så kaldes den kvartiære struktur. Og det de kalder så subunits, som det så er bundet sammen. Det er ikke alle proteiner, der har det, men det har så katalase. Opgave B. Forklaring af forsøgsresultat for nedenstående forsøg. Det er altså det her for skumforsøg, hvor vi har en bestemt mængde katalase i, og pH og temperatur holdes konstant, hvor vi så tilsætter forskellige koncentrationer af substratet hydrogenperoxid, som også fremgår af de her procenttal her nedenunder. Så der er en større og større koncentration, jo længere til højre man går i reagensglasrækkefølge. Så skumdannelsen, den skyldes det dannede dioxygen med det tilsatte opvaskemiddel. Så det er en måde at vise enzymaktiviteten på. Så jo højere skumdannelse, jo mere enzymaktivitet er der. Så altså vi har substratet hydrogenperoxid, som der tilsættes mere og mere af, og derved dannes der tiltagende mængder skum. Men i det der tilsættes mere substrat, end hvor hurtigt enzymet katalase kan nå at spalte det, vil de overskydende substrater stå i kø for at blive katalyseret. Og det er fordi, at enzymer har hver især en maksimal reaktionshastighed, som kaldes Vmax, og kan derfor ikke katalysere eller spalte substrater hurtigere end dette. Så her, forskellen på 4 og 8 er ikke særlig stor, og det er jo fordi, at her er den så ved at nå sit Vmax, hvor at
der ikke er enzymer nok til at spalte det tilsatte substrat. Opgave C. Hvilken effekt en temperaturændring til 70 grader Celsius vil have på skumsøjlen, f.eks. i reagensglasset med 4% hydrogenperoxid. Højden på skummet vil falde, eller være konstant, det vil i hvert fald ikke stige mere, fordi at ved en høj temperatur, eller ved en for høj temperatur, vil enzymet denaturere, og proteinets her katalyses rumlige opbygning vil ødelægges, og det vil dermed miste sin funktion, og kan ikke spalte mere hydrogenperoxid. Opgave D. Og så hvilken effekt en ændring fra pH7 til pH1 vil have på skumsøjlens højde. Også her i samme reagensglas. Og så med hensyn til pH er der det, at et enzyms reaktionshastighed og dermed også dannelsen af enzymsubstratkomplekser er afhængig af omgivelsernes pH. Omgivelsernes pH påvirker ladningen af både substratet, hydrogenperoxid, og ladningen af det aktive område på enzymet, som er aminosyrens radikaler. Så ladningen på aminosyrenes radikaler har betydning for hvilken funktion, eller har betydning for enzymets rumlige form, og dermed også dets funktion. Så hvis omgivernes pH ændres for meget i forhold til den pH, hvor enzymet, f.eks. her katalase, katalyserer stabilt i, så vil enzymet denaturere, ligesom andre proteiner også gerne vil. Enzymer har på den måde altså hver sit pH-optimum, hvor enzymet har sin maksimale aktivitet, og ved højere pH vil det få ødelagt dets rumlige struktur. Derfor vil skumstøjlen stå stille, så at sige, ved pH-ændring i det, at katalyseringen vil ophøre. En anden måde at måle reaktionshastighed på er med denne forsøgsopstilling, hvor vi har noget leverekstrakt i et vandbad, hvorved at der så afmåles reaktionsproduktet O2. Og så opgave E. Hvad vil reaktionshastigheden være, hvis der opsamles det angivne volume 10 ml, det vi kan se herovre, over 20 sekunder. Og så ved vi, at reaktionshastigheden er lige med ændringen af den aktuelle stofmængdekoncentration, altså så her med udgangspunkt i ilt, eller dioxygen, over det bestemte tidsinterval. Og man kan kun finde reaktionshastigheden ud fra 2 punkter. Så derfor indsætter jeg det givne punkt i den her udtryk for reaktionshastigheden, og værdierne fra starten af reaktionen, hvor koncentrationen af ilt, altså teoretisk set vil være 0, og tiden vil også være 0. Så dermed indsætter jeg her ændringen. Nu er det lidt mærkeligt skrevet op, fordi nu indsatte jeg det i en PowerPoint. Men det her, det så O2, det er ændringen i O2 over ændringen i tid. Og så har vi det første punkt, altså til tiden 0 har vi 0 ml, og til tiden 20 sekunder har vi 10 ml, og så her har vi tidsintervallet. Og så så dermed har vi så reaktionshastigheden, hvor der dannes 0,5 ml ilt per sekund. Og det er altså et udtryk for den gennemsnitlige reaktionshastighed, og som så har udgangspunkt i det dannede ilt. Jeg skulle lige tilføje. Opgave F. Giv en vurdering af de 2 måder at måle reaktionshastighed på. Så vi har forsøget her med hydrogenperoxid med enzymet katalase som katalysator. Se spaltningsproduktet ilt og vand som denne skumsøjle, der stiger i reagensglasset. Dermed er skumsøjlen et udtryk for enzymaktiviteten, altså hvor hurtigt hydrogenperoxid spaltes. Og så her med i forsøget med leverekstrakt ser vi, hvor meget af reaktionsproduktet ilt, der dannes til et bestemt tidspunkt. Så altså her i skumforsøget er der lidt mere visuelt resultat af enzymet katalases effekt på substratet.
Og der måles på den måde ikke nogen aktuelle stofmængdekoncentrationer til opskrivning af et hastighedsudtryk. I leverforsøget er resultatet af katalases effekt på substratet mere målbart, og her afmåles den aktuelle koncentration af ilt til et bestemt tidspunkt, som man kan udregne reaktionshastighed ud fra. Så her er det lidt mere visuelt, og man kan se sådan en forskel og betydning af forskellige konstanter og forhold. Og her er det lidt mere målbart at se, hvor meget der egentlig er dannet af det her reaktionsprodukt, og så kan opstille et hastighedsudtryk fra, eller man kan udregne reaktionshastigheden ud fra dette. Det var det.